Yeah. Velkommen tilbage. Du har kun været væk et lille sekund, fordi du er selvfølgelig ivrigt klikket direkte videre på back 9 af runde 2. Og vi er glade for at se jer igen. Vi skal se mere disc golf. Back 9. Kokkedal Open 2021. Så ja, back 9. Det bliver fremragende. Der, man kommer lidt ud i det åbne her. Ja, det er rigtigt. Der kommer lidt mere luft, og man føler nok, at vinden har en lidt større faktor nu. Selvom der ikke er så forfærdelig meget vind her. Men det har vi været heldige med. Ja, det her armen virkelig har stor betydning i forhold til power, ikke? Jo. Altså man skal ud og flexe, man skal ud og flexe guns nu. Det er rigtigt, det er rigtigt. Og så stadig truste for hårdt. Og det får I at se nu, så se med. Hold nummer 10. Så er vi tilbage. Ja, yeah. Back 9. Ind over bakken, lavt. Gerne med noget midt-agtigt. Nogle kaster også driver her. Og så skal den fade her omkring. Og skippe der. Og så lander man der. Så skal den ikke rulle. Ikke mere fart. Den skal bare lande der omkring. Det er et bonus birdie hul det her. Den er svær. Ja, den er ikke let. Det er også en score separator her. Det ser flot ud, det der. Den ser god ud. Okay, den bliver alligevel lige nappet lidt der. Man er vel egentlig også blind for landing zone her, ikke? Ja. Altså ikke kun kurven, men også der, man gerne vil lande. Ja, det er man fuldstændig. Man kan ikke... Man ved simpelthen ikke, hvad der foregår med disken. Altså, man har en god idé om, hvad der sker med den, når den kommer op over bakken, ikke? Hvis man har spillet før. Ja. Det har de sikkert. Ja. Mand. Ja, jeg synes faktisk, man skal gøre lidt ved det her hul her efterhånden. Fordi de der taks der, de kan blive sindssygt flotte, hvis man klipper dem og skærer dem lidt ind. Så skyder de helt vildt. Så Lars, når du hører det her, så... ud med grentaksen. Ja, eller inviter mig op en dag, så skal jeg nok være med på det. Fordi også ned på greens, jeg synes sgu efterhånden, den green der, den er lidt for heftig. Altså, ikke nok med, at... Der kommer et flot skip shot der. Ja, det var fedt. Der var god fart i den der. Og det er... bare den gren, der stikker ud der. Altså, jeg ved godt, at der er jo ikke nogen ace-linje eller noget som helst heller. Så skal man godt nok være heldig på at skip den op i kurven eller et eller andet. Men, jamen jeg vil sige, ned af greenen der synes jeg, at nogle af de der træer kan være lidt sjove. Men op på hjørnet der, når man svinger ind. Ja. Øj, mand. Den var han træt af, mand. Han var også lidt obstructed der. Han var nødt til at gå ned på knæ, og sådan. Der var noget vilje der. Ja, der var ejerskab. Ja, det var fedt. Et godt Philip, mand. Fremragende drive par, og mulighed for ligesom at starte back 9 med at få noget momentum tilbage. Han mistede til Christian Splid, men... Ja, bum. God mas. Hvad hedder det? Det skal også lige siges, at Lars han har været ude at rive hele den her fairway her. Eller hvad hedder det? Green her. Så noget props skal du altså have, Lars. Det er skide godt. Nå, hul 11. 120. Over åen, over broen. Og bliver startet med noget anhejser. Og kommer ud, og så skulle den gerne fade tilbage og ende omkring Circle Edge, eller parkere den. Så skal man tegne et flot S, hvis man skal op og lægge parkeret, ikke? Nemlig, jo. Jeg kan også se her. De bliver startet med anhejs her. Presset, så man starter, hvad hedder det, flightet fra venstre mod højre, og så ellers tilbage der. Bum, mand. Superkast. Fem er flot, Christian. Han er varm. Det ser godt ud. Mads, han er også god her, men kommer den tilbage? Desværre. Han er også lidt kornet. Jo, men let par derfra. Den her, den bliver helt sikkert også anhejset. Lidt for meget, desværre. Lidt lav, måske? Ja, men den fik simpelthen for meget vinkel. Og cutter nærmest en lille smule. Uha. Det rigtige kast, men retningen, den var altså ikke rigtig. Den blev sluppet noget venstre, den der. Den ser ud til at være det lange i det, den der.
God rotation i kroppen der ellers. Ja, den kom sgu ikke nok ind, mand. Det er ikke optimalt at ligge dernede og potte for sin par. Jeg kan se, det er også... Tja... Ja, ikke? Han er der sgu ikke helt, Philip, der. Jeg tror også, det var sådan et mellemting mellem at runde den og ikke give den et run. Højt i højre. Et par mere. Kom så, Christian. God birdie. Bum, mand. Han får sat nogle af her, hva'? Altså, ja, han er minus 13 nu, ikke? Der er fem kast. Par 4. 155 meter. Og det er en kæmpe anhejser. En ruller. Der er OB oppe i venstre. Og så er der OB nede på asfaltvejen. En ruller. Kører rigtig godt. Og airshot anhejser er selvfølgelig helt klart også. Eller forhånden. Eller forhånden er også super. Yes. Skal en lang forhånd selvfølgelig. Men... Bare man kommer rundt om det sving der, ikke? Christian får fyret den af her. Det ser godt ud. Den kommer rundt, ikke? Jo, lidt tight på grenene, men god længde. Nej, mand. Den kom man der for meget tilbage. Men han har mulighed for at få sin par alligevel ved at kaste den ned til pinden. Den der, den går ikke. Nej, desværre. Den skal lidt mere flat ud. Eller anhejset ud og så tilbage. Ja. Den så sgu meget godt ud, den der. Wow. Man, vildt. Rammer lige opbindingspælen. Den går bare altså i lige slow motion. Den kommer lige slow der. Boom. Redirect. Hvad, mand. Fedt. Super. Fedt. Der er altså en cameraman, der, der, der holder øje med disken. Det må være ham Sune der. Sune Daggaard. Ikke fordi... Legend. Du ikke gør det, Mathis. Men, Nå, Mads han er altså kommet ikke nødvendigvis bogeyland, men... Det er sjovt, fordi han stod og trådt frem og tilbage i lang tid, og fandt en linje, og så vendte han sig om og på 5 sekunder pitchede den ud. Ja, og det der, det er farligt. Han kommer... Øj, mand. Det er så lidt, det der. OB. Det var tarveligt. Men det er sådan et hul. Ja. Den der, den så heller ikke sådan meget super safe ud. Men okay, den kommer alligevel derned. Han der skal... har han dødspottet mod vejen her. Jeg vil lige genopfriske reglerne til vores drukspil. Det er, at I behøver ikke drikke, når der er et deathpot, hvor de stiger på OB. Det er kun, hvis der er risiko for rollaways. Sådan. Så, der er helt klart dødspot her. Her, mand. Fedt pot, Martin. Skide godt. Mand. Den er ude på vejen, men ruller ind igen. Det er som om, han ikke rigtig connecter. Og så gør han det der, ikke? Der runner han med højde og det hele. Så kommer vinden ind lige og napper den. Muligvis. Det er en hård dag på kontoret. Ja, det er det. Det er synd, mand. Men der er ikke andet for, at kæmpe videre, altså. Mads, der har været... der gik kort på drivet i busken, måtte pitch ud, tage en OB og I. Ja, simpelthen. Så er det... Hold træn! OB hele vejen op langs højre siden her. Og nede langs venstre siden er der også OB. Så står der sådan to kæmpe master med strømmaster der. Der bare gør, at man... Ja, enten så skal man anhejse udenom den, eller så skal man hejse og kaste lige på. Landingszonen er nede for enden af den bakke, der vi fløj op af her. Det går lidt op ad bakke, og så går det ellers ned ad bakke her. Pinden er for højet, og... Ja, det er noget lidt gammelt drone-footage, især banen ser markant anderledes ud, fordi de netop har lavet så tight OB og en for højet kurv, ikke? Jo. Så hullerne er gået fra at være et af de nemmeste, fordi det er et par 4, til et af de allersværeste. Ja, og man kan sige, det der... Hvad hedder det, Martin gør nu, det er egentlig rigtig fint, altså spiller den safe og kommer
stadigvæk ind på fairway og lande. Har lidt længere til pinden, end man max driver der, men det ser fint ud. Og Mads, han får virkelig noget længde på den. Og ligger så godt over i venstre. Har lidt længere til pinden igen. Kommer der en PT2 her. Den flippede lidt. Den skal lidt. Tilbage. Den flippede lidt. Den skal tilbage. Ja, kom så. Come back. Nå. Ja. Den skipper lige ind. Sådan. Rutineret. Ja. Så det her indspil her, der skal man altså ud over OB'en, og så skal man ind igen. Og man skal ikke for meget ind, fordi så gør den et eller andet mærkeligt. Der ligger man meget godt. Han kom ind i cirklen, har en 8 meters til noget dødspot-agtigt. Ja, det ser også meget fornuftigt ud lidt i venstre. Jeg kan godt lide at komme ind fra højre siden, så nærmest op mod de her elmaster, når man er derude. Og så ind og skibe kort, og så får den sådan et mærkeligt rull ned ad bakken. Det der. Det er det perfekt. Det er perfekt. Super. Op mod lysmasten, op i højre. Og sving tilbage. Ej, det er lige på det der med noget hejs. Den er i venstre. Ja, det er fint. Her er godt indspil. Helt. Lige ud og tjekke vinden her. Det er virkelig vigtigt med vinden her. Ja, det er jo sjovt, at man ikke tjekker vinden der, hvor man kaster fra. Man går ud og tjekker vinden der, hvor disken kommer til at hænge i luften. Ikke? Jo. Ej. Jeg var lige ved at dykke ned. Ja, det var den, mand. Den, han snakker til sig selv. Sådan, Christian. God birdie. Flere af dem. Ja, flere af de der birdies. Det er altså også... Prøv lige at se der, mand. Prøv lige at se der. Ruller den OB. Og Mads har lige været sparket til den der. Det var fandme... Ja, han var OB. Var han virkelig OB der? Ja, den var. Men han ligger op. Efter at have gået OB. Ja. Han skulle have repottet den i stedet for. Ja. Det kan jeg godt snakke mere om. Ja, det her er jo på det her tidspunkt, at vi måske lige klipper over til at snakke om, da du spiller hul 13. Ja. At du er jo på Chase Card, ja. Så du spiller lige før dem her, og du er jo selvfølgelig ivrig for at komme på kortet, så du har simpelthen, før du træder op til det her hul, spillet en -7 so far. Ja. Og med en eagle, og du er helt on fire. Ja, jo. Jeg vidste godt også, at det var moving day, og jeg beslutter mig simpelthen for, at jeg vil run den her, fordi jeg har sat alt indtil nu, ikke? Der er lidt vind derude, så man også kan se, at den bliver løftet godt der, og det gør så, at jeg mere eller mindre skipper på toppen og går OB. Så går jeg simpelthen ned til OB-linjen og potter den igen og rammer kæder ud, og så ruller den simpelthen OB igen her. Og går du efter den her igen? Og nu går jeg efter den igen her, ikke? Og der bliver altså krummet lidt finger rundt omkring her. Og den vælger så at rulle OB igen. Nej. Rimelig tough nier på det hul der. Så det var grunden til, at jeg ikke kom med på det der lead card. Det er bedst, når det er værst, som vi siger. Det er korrekt. Ja. Nu er vi på hul 14. Ja. Der skal kastes lige ud. Det er simpelthen lige. Ja, og det er typisk en potter eller en midt. Rimelig flat lige hen over bakken. Det er som om, man står lidt nede, så man vil gerne ikke for højt hen over bakken. Og så er der en eller anden nogle magneter over i højre, som simpelthen bare suger disken til sig. Du kan se her, Christian, han ryger også derover af. Plastikmagneter. Ja. Ja. Og jeg tror, jeg mener også, der var noget modvind eller et eller andet her. Lad os se, hvad Mads han gør. Ja, men han kaster den simpelthen til pinden. Perfekt. Det er så lækkert, det der. Skip and a slide. Hold da kæft, mand. Ja. Det er sådan et hul, hvor når det går og godt, Martin, så ser det sådan her, han ind. Giver den noget anhejs, og så ved han, den kommer tilbage og skipper lige der og parkerer den. Og det var jo nøjagtigt det samme, vi så i runde 1. Ja, det var det. Det var det. Det er flot. Fedt at bare copy-paste fra runde 1 der, Martin. Keep it easy. If it ain't broke, don't fix it. Ja. Lidt lang. Philip her, han er simpelthen for stærk.
Store guns. Ja. Udmærket run. Udmærket run. Åh, mand. Ja. Det er returen, han... men heller ikke desværre. Jeg tror faktisk, at... Bum. Ja. Han kæmper det op ad bakke i dag, Philip. Det er... Det er kokkedag. Der er lots of elevation. Ja. Yeah. Det går opad og nedad. Og det er sgu lidt synd, fordi... altså... Det er jo sket før, det der, Philip. Hvor man ser ham brænde banen af i første runde, og så... så går det altså ned ad bakke i anden runde, desværre. Det er... Golf, det er virkelig mentalt, altså. Så, ja. Så er der sgu hold 15. Det er igen OB i venstre her. Bliver trukket en OB-linje. Og det er at foretrække en forhånd, hvis man har så lang en forhånd, hvilket jeg ikke har. Så jeg vælger at kaste en anhejser med min rock. Men... der er lidt forskellige måder. Også hvis der er lidt vind, så kan jeg godt finde på at tage en driver, men ellers... Ja... Kaster Mads, du til kurven med en rock derfra? Ja. Nå, ja. Sagen. Mads, han vælger simpelthen at korte hjørnet af og ind igennem skoven, men man får ikke rigtig lov at komme igennem. Det ligner, han gør det samme. Ser Martin, han gør lidt... Nej! Det samme, nej. Han går forbi, beautiful. Ja, ja, det er godt. Kameraet godt snyder. Kast. Ja. Ja, så kommer den der anhejser. Tight anhejser. Den ser lidt for tight ud. Nej, det var den ikke. Gå i! Fedt, mand. Det flot havde kast. Været ace. Ej, det var flot. Den var altså tight på skoven der. Den bliver også god, den der, mand. Lidt lang, måske godt nok. Måske for lang. Jo. Den er OB. Ej, mand. Tavlig trukket OB-linje der bagved. Ej. Den bliver tung at se på video, den der Mads. First available. Ja, man vil så gerne, når der er sådan et hul der, ikke? Altså, og hvad er problemet der, ikke? Altså, der er jo, det er jo bare lige at slænge den ud igennem, men det der træ der, det suger bare kraften lige hen i træet, altså. En bogey her til Philip og Martin for en par. Ja, okay. Og Mads Bogey. Det er simpelthen Christian, der render afsted med en birdie der. Nå. Hul 16. Det er igen et lidt bonusagtigt hul, det her. Jeg kan huske, jeg havde engang en turnering, hvor jeg lavede var det 4 birdies på det her hul. Altså 4 runder med 4 birdies. Det var sindssygt. Fuldstændig. Og altså, det er virkelig en, der skal bare powers igennem her. Jeg har også spillet det og holdt på 4 birdies, men altså, hvis du lægger 4 birdies sammen på et, og spillet hullet én gang. Ja. Ja, men det er virkelig svært. Altså, forhånden er helt klart at foretrække, hvis man har så lang forhånd, men der skal virkelig også bare powers igennem. Den er god. Og så når man lander, så har det med at rulle lidt. Det gør den ikke. Det er faktisk fint. Den er meget sin superkast. Ja, det er en ruller. Det kan godt blive godt. Den vil gerne. Ja, den landede desværre lige den lidt havde... for meget i Annie. Altså sådan, at den vælter over. Den der, den kunne godt. Den gør det samme. Ja, den gør lidt det samme. Er der noget vind, der trykker den ned? Jamen det er der. Ja. Der er noget vind derude. Jeg tror faktisk, jeg gjorde det samme. Jeg tror faktisk også, jeg lavede en ruller her, hvor jeg gjorde lidt det samme her. Mand. Godt, den er sulten. Ikke her. Ja, det er han. Han har helt klart ikke fået noget at spise et stykke tid. Nej, han spiser kyllinger, mand. Ja. Åh, kom så. Ja. Der var der et... Den bliver der liggende. Var der noget metal. Og på nuværende tidspunkt, der kan jeg afsløre, at vi ligger og kæmper lidt om pladserne for, hvem der skal på lead card dagen efter. Og der skal Martin Splid til at sætte nogle birdies, hvis han skal med på lead cardet. Ja. Det er lige her omkring, at han skal slå til. Det tror jeg sgu, han gør. Yeah. Han sinus der oppe i højre side. Og... Ja.
Lige lidt overbalance der. Ja. Ej, han er ude af balance i forhånd. Det skal vi ikke... Nej. Han skal ikke skubbe til en mand, der er ude af balance. Nej, så ruller han bare ned ad bakken, men det går sgu ikke. Nå, hul 17. 50 meter. En must get birdie her. Det er... Must get ace? Ja. Bob. Ej. Der var en pris, ikke? Jo, det fra weekenden. Ja, det skal nok passe, ja. At der bliver det her. Jeg kan huske, en af mine kammerater vandt en iPad Mini for et par år siden, fordi de havde fået Hi-Fi-klubben til at sponsere. Ja, det var meget fedt. Og han acede... hvad fanden var det egentlig for et hul? Jeg tror... det kan jeg ikke huske. Men Christian her, han har forhånd med god fart i den. Så skal den bare lægge sig ned. Åh, ja, mand, den ruller. Og den cutter heldigvis ind. Ja, en 7 meters lidt op ad bakke. Dem har han jo sat en masse af, så må han ikke. Det er det der med, at man skal lande kort af kurven, ikke? Fordi at jo, jeg har nogle gange landet ved kurven, ja. Og så lander du ender din disk alt for langt væk. Ja, men det er rigtigt. Det er også noget med, at man skal holde den utrolig lavt. Jeg ser sådan et vindue foran mig, hvor jeg er lige præcis det der. Man slipper den dårligt. Ja, men det der, det er sgu fint. Det er sikkert også det, jeg gør det der. Så jeg ser simpelthen lave sådan et vindue, visuelt vindue, jeg kaster ind igennem. Og så er det rimelig lavt, det der vindue der. Og så er det den måde, jeg ligesom snyder min hjerne på at bare kaste lavt her, ikke? Så man rammer ud igennem det vindue. Han rammer også det hele lige nu, Christian. Ja, det er godt. Super godt, Philip. Endelig. Ja, nemlig. Ja, vi klarer mig, mand. Skide godt. Ja, der var meget blød på scorekartet der, men der kom lige en grøn plet, det er godt at se. Shit, man, er det hans eneste birdie, eller hvad? Ej, ja, i hvert fald inden for de sidste, hvad hedder det, halve dusins huller der. Ja. Ej, vildt nok, mand. Nå, hul 18. En par 3'er, 95 meter. Igen, man føler lidt, at bakken kommer lidt i spil, så man kaster faktisk forholdsvis lavt ind over bakken, og så vil gerne lande omkring kurven selvfølgelig her, men nu skal vi se Martin her, hvad han gør. Han starter den i anhejs, og kommer så fader den tidlig ind i hesten her. Den røg helt derop til venstre, kan jeg se. Man skal godt nok være heldig, hvis man har et pot derindefra. Der er slående vildskab derinde. Ser du, hvordan er hans disk, den også sådan glimter i solen? Ja, altså, det er selvfølgelig. Der er hans disk, de kalder helt specielt lige nu. Christian. Super. Det er lige sådan, den skal laves. Den der, den kommer til at fortsætte i venstre. Eller i højre. Ej, den kom sgu ind. Så er der en masse. Flot. Lige ud for cirklen. 12-13 meters. Men du kan give den et run. Ja. Kommer der noget PD. Klarer den. Ja, det gjorde den. Sagt, det er godt. Den kommer tilbage. Det er fint. Længere, det er super. Det er sgu en god måde at slutte en lorterunde på, altså. Ja. Han er på skovtur derude. Ja. Og han går op på knæ der. Okay, så kan det godt være, han kan komme lavt ind der. Gennem de huller der. Ja. Så, den. Den fik ikke nok. Tak, nå, kæder den der, desværre. Kom så. Yes. God birdie, altså. Til at slå det af på. Ja, spæs den. Det er fint. Minus 10. Det er ligesom altså, det skal være, altså. Det er bedre med en af. Tre af dem, mand. Så er man ret godt sikret en sejr i Kokkedal. Det har jeg gjort nogle gange. Double digits. Ja, men ja. Flot galleri, der er trådt op. Meget godt spillet, altså. Jeg må sige, men Christian, han dominerer jo rimelig meget her. Philippe er blevet smidt i bunden. Ja. Og Martin er stadig med. Ja, det var vildt nok. Sgu meget godt spillet, altså. Der er 5 kast op der. Her er så stillingen. Og der kan vi se, at til næste runde, lead card, der har vi fået 2 nye ansigter på. Albert Hytten og Hjalte Jensen, 2 unge drenge. Så det var back 9 af runde 2. Ja.
Det var god discgolf. Ja, det var sgu okay, altså. Der blev slynget. Kunne da godt gøre det bedre, hvis det var. Men det gjorde du så ikke på den pågældende dag. Nej, det gjorde Men det ikke. Snakker vi ikke om. Jo, det kan vi også godt. Ja. Det var den store flyttedag. Det var bare moving day, det der ligesom boys i posen skulle blandes. Så, der det, var Philippe, han smed nogle slag. Ja, er jo lidt synd. Brænder lidt ned der, men ja. Og Christian får virkelig lov at lave en hard round. Det var sgu godt spillet, altså virkelig. Mm. Der er nogle talenter, der har lavet nogle hot rounds, som vi ikke har haft med på leadcard, som vi får lov at se i morgen. Det var rimelig irriterende, Hjalte, at du lige valgte at spille bedre runde end mig her. Det kan jo ske. Det kan jo ske. Ej, det er skide godt spillet. Plads til Hjalte. Ham får vi se i næste video. Det er faktisk... Så, det bliver faktisk rigtig spændende. Og der skal det hele afgøres, finalen. Ja. Så det kan I godt glæde jer til. Mm. Så like and subscribe. Ja. Det er vigtigt. Gør det. Tryk på knappen. God vind. Go in. Det er bedst, når det er værst. Sådan. Thank you.